Nu besvimer du ikke. Nej, det gør du ej. Nu besvimer du ikke, vel? Hvor skal du hen? Brownie? Ja, der kom en fugl. Det er sgu da klart, når du lige har sat eller væltet oveni. Ja, en flue kan du jagte, ja. De er ikke så store. Vil jeg have en griner? Ja. Nu kan der dog der falde en gråsbog ned i skorstenen. Han kan havne ned i kakkeloven. Så kan han ikke forstå, at bumskak kan køre kakkeloven. Men han synes heller ikke, der skulle være